Hvor har jeg jobb? Hjelpe kan jeg da? Hjelpe kan jeg til med dette? Først skal dere ha, siden skal jeg ta. Men Storm er jo også fotograf, så det er jo ikke fordi, det er nyt for mig at skulle være. Ja. Hvor lang tid er han her? Jeg er Frejdis, og jeg er rekvisitør og teatermaler her på Teater Ibsen. Jeg valgte at arbejde som primært rekvisitør, fordi at jeg altid har været kreativt arbejdende. Startet ud som en hobby, men har så nu videreudviklet sig til at være mit job. Været kreativ person, og det er jo så det, der bare har udviklet sig til nu at være mit arbejde.